Det her er trampolinfasen, og jeg hedder Louis. Vil I se en af mine? Okay. Det må have gjort meget ondt, og jeg kan vide, hvorfor han laver den mærkelige stemme bagefter. Det må have sgu gjort ondt. Han faldt igen. Okay, det her er så meget. Måske har I set mig fra mine andre videoer på YouTube. I dag bruger jeg min lillebror som gæsteoptrædning. Vi ses. Okay, og det her hedder forresten trampolinfails. Det må have gjort det.